Forehandknude er en simpel, men stadig elegant knude, som bliver anvendt til et smalt slips. Men hvordan bliver sådan en tynd og elegant knude bundet? Start med at folde kraven op. Husk, at den øverste knap skal være knappet, inden du begynder at tage dit slips på. Hæng slipset rundt om nakken. Man skal huske, at den brede ende skal være længere nede, når du begynder, end den smalle ende. I en sammenhængende bevægelse føres den brede ende af slipset hele vejen rundt om den smalle ende. Derefter tages den op igennem V'et af slipset og ned igennem knudens lykke. Nu skal du trække i den brede ende for at stramme dit slips. Lad knuden trække sig selv op ved at holde nederst og vrikke frem og tilbage. Knuden skal helt op til halsen, dog uden at det bliver ubehageligt. Du kan gemme den smalle ende ved at stikke den ned i lykken bag den brede ende af slipset. Dobbelt Windsor-knuden er den mest elegante knude, der passer til alle skjorter og slips. Men hvordan bliver sådan en elegant knude bundet? Start med at folde kraven op. Husk, at den øverste knap skal være knappet, inden du begynder at tage dit slips på. Hæng slipset rundt om nakken. Man skal huske, at den brede ende skal være længere nede, når du begynder, end den smalle ende. Kryds den brede ende af slipset over den smalle ende. Derefter lav en lykke. Gentag dette ved den anden side. Tag den brede ende over knuden og tag den ned gennem V'et. Nu skal du tage den brede ende og bringe den ned igennem den lykke, du lavede før. Nu skal du trække i den brede ende for at stramme dit slips. Lad knuden trække sig selv op ved at holde nederst og vrikke frem og tilbage. Knuden skal helt op til halsen, dog uden at det bliver ubehageligt. Du kan gemme den smalle ende ved at stikke den ned i lykken bag den brede ende af slipset.